Kæresten siger, at der ikke er særlig meget brug til den her. Lad os se, om det passer. Hvad er det for noget sprøjt? Coca-Cola med vanilje? Ej! Se, det var meget bedre jo. Det er i hvert fald bedre end Coca-Cola med vanilje. Sorry! Det er dig lige nu. En dåse med en dåse. Ja, jeg er lidt syg. Skat. Ja. Du er ikke god til dåse skjul. Nej, jeg kan ikke finde ud af, at dåse skjul tænker noget. Hun er hendes splinter nye Coca-Cola trøje. Det er vildt tæt. Glad for hun. Hun har Coca-Cola på brystet. Når din kæreste rækker dig en pose med dumle, og du glæder dig til at få en. Ups! Undskyld, mus. Men du finder ud af, at den er tom. Undskyld! For helvede! Lorte pose. Man kan forvandle en spisestue til et mødelokale. Jeg placerer altid skrammel rundt om et bord. Godmorgen, skat. For helvede, det var meningen, du skal sige det her morgen. For helvede! Det er jo ikke morgen, vel? For helvede! Jeg prøver at optage et videoklip. Du har lige præcis gjort det, og skældt mig totalt ud for det. Og nu sidder jeg god morgen til dig igen. Og så er det bare, morgen. Åh, oh, Gud. Hvad laver du, skat? Hyggeligt. Har du noget at sige, inden at videoen stopper? Godnat. Godnat, vel? Tusind tak, fordi I gad så med på den her video. Jeg håber, at... Nej, I kan ikke bruge den til noget, fordi det er videoen uden mening. Det er det bare. Forhåbentlig giver den et godt grin for noget for den, så... Ja. Og der er ikke rigtig nogen mening med den her video. Derfor den her video uden mening. Husk lige at like, hvis jeg skal lave en video uden mening nummer 3. 3. Tusind tak, fordi I gad os med. Hej hej.